Det er sket ilden. Jeg ser Jesus, og mig han står i mit værelse. Jamen den dag, hvor jeg kom i kirken sammen med min veninde Karin, jeg havde lovet, at jeg ville gerne tolke, og altså, jeg troede ikke på ham. Der var overhovedet ikke noget mellem mig og ham på det moment. Jeg havde det slet ikke godt. Jeg var i krise i mit liv. Der var en gardine, som delte salen i to. Jeg stod bag gardinen, fordi jeg følte ligesom, at jeg ikke skulle genere de andre, når jeg sidder og tolker. Så stod jeg bare der og fuldstændig trist og ked af det. Og kiggede op i luften, så ligesom begyndte at snakke med Jesus. Jamen alle siger, at du hjælper. Jeg har brug for hjælp i dag. Jeg fik sådan en ekstrem energi, overskud. Jeg stod der og tolkede og følte ligesom, hvad skete lige? Er det mig? Det gik så ekstremt godt. Og jeg var fuldstændig forvirret, jeg var fuldstændig træt. Så gik jeg i seng og lå jeg på sengen. Og så kom jeg, altså, han kom simpelthen i min drøm. Og så kiggede jeg, altså, jeg åbnede øjnene, jeg følte ligesom, ej, jeg blev skør. Det er jo simpelthen Jesus, der er i mig. Jesus er kommet hjem til mig. Han er hjemme ved mig. Han står og smiler til mig. Han havde simpelthen givet mit liv ny mening. Jeg vil give mig 100%. Jeg vil bare vise ham, at det er mig, og jeg vil være din. Han hjalp mig der, hvor jeg bad ham om hjælp. Han kunne jo lige så godt lade være. Jeg troede ikke på ham. Han kunne jo lige så godt sige, at det må du selv finde ud af. Men det gjorde han ikke. Han valgte simpelthen at hjælpe mig. Det var rigtig stor den dag for mig. Som start på nyt, på et nyt liv. Alt det, jeg har oplevet før, det hele er ligesom vasket væk.